Så er vi tilbage. Vi har lige spillet 5 sekunder uden jer. Ja, lige en pause. Fik lige en... Ja, og nu er vi lige i gang med at køre noget og sælge det her, så... Kørte din ikke også på forhjul? Nej. Forhjul? Altså nej, på baghjul. Forhjul, så har den fandme lidt. Alt for lidt måske. Ja. Så det var så maskinen, den vækklods. Ud med den lille bitte traktor. Sådan. Jeg sælger tingene. Ja, jeg sælger din traktor. Ja. 30.000, sådan. Det var engang min traktor. Hvad? Det var engang min traktor. Nej, ej, du har bare skubbet min væk. Mhm. Du er ond. Ha. Skal jeg lige gøre din? Sådan. Ha. Nej. Sæt den for helvede. Vi sparer til spark 22, ikke? Nej, vi sparer til en såmaskine. Jeg kan ikke sælge den. Det er dig, der skal sælge den. Nå, Jeg kan ikke sælge prøv mere end nu. det her. Prøv nu. Nej, prøv nu det selv. Sådan. Ja, giv mig lige Jeg penge. giver dig lige 30.000. Det var grin. Var det grin? Nej, jeg kan bare sådan Jeg tror ikke, det var så grin. Så var det. Sådan, værsgo. Tak skal du have, mand. Så mangler vi bare lige Hvor mange penge har du? 80 kroner eller sådan noget. Nej, mangler vi. Jeg har 77. Mangler en skid. 77.000. Skal du så ikke købe en såmaskine? Skal vi købe den der Varderstart? Ja, rapid. Rapid. Rapid er 600S. Hvad er det her for en? Det er en... Hvem med... Ja, nej, jeg ved ikke. Du skal bare købe den der, fordi den anden det er sådan en... Ja. Har du set den allerstørste, man kan få til 91.000? Ja. Den er mega fed. Den er sygt fed. Ja. Skal vi købe Det den? er sådan en... Den grå tank, den er for sig selv, og så det der, man så med, det er en anden rulle bagved. Fuck for sejt. Så du kører næsten med 2 ruller, altså 2 vogne. Ruller. Det er vildt. Ruller? Vi kører med ruller i stedet for vogne, altså. Ja. Nu har vi jo ikke noget at tage det tilbage med. Hvad for noget? Vi har jo ikke en traktor til at tage den med tilbage. Altså, jeg har klaret det lige med min lille traktor. Vent lige, Hans. Ja. Jeg venter. Det gør YouTube også. Wait. Hvorfor er den her slået ud? Det går at regne med lige pjubbarsket, altså. No. Bare helvede. Kan man egentlig købe og sætte større lader? Det vil jeg egentlig gerne vide, om jeg kunne. Så. Har du en traktor dernede, eller hvad? Eller nej, jeg kører. Nej, jeg kører. Ja, præcis. Hvad man nu siger. Kan man ikke sætte lader og sådan noget? Hvad? Kan man ikke sætte nye lader? Jo, prøv. Nej, vent lige, det skal jeg lige se. Ellers er det kun i mods eller et eller andet. Når vi får køer, så skal vi også have en gyldespreder. Hvad er det, kommer man? Har du set den? Ja. Den gule sundhammer. Ja, faktisk. Den har jeg købt. Og så prøv at gå ind i Slurry Tanks, ikke også? I din shop. Gå ind i Slurry Tanks i din shop. Slurry Tanks. Ja.
Sådan. Og så den der... De der 2 grønne helt tilbage, ikke også? Hvad fuck er det? Det er den grønne til lastbilen, ikke også? Der transporterer du gylden, ikke også? Fra din silo, altså fra din gyldesilo, nede på det der biogas nu. Og så tager du fra din lastbilvogn op i den der container, og så kan du komme med din anden gyldevogn, du bruger til din traktor, og tage fra containeren. Okay. Så du stiller den der grønne container på marken, og så kan du bare tage. Men kan man ikke bare... Jo, men det der er også sådan en, den der... Sundhammer. Nej, Sundisk. Hvad? Sundisk. Er det ikke sådan en til at proppe bag på et eller andet vogn, som spreder det? Sundisk? Ja. Det er bag den der gule der. For ellers har den ikke nogen ting at sprede det med. Sej. Hvad hedder det? Så gå ind i garage, så kan du se, hvad for nogle ting vi har. Ja, det kan vise jer, hvad for nogle ting vi har i YouTube. Garage. Vi har 3 traktorer. Ja, 3 traktorer. Nej. Og skal vi sige, den næste traktor vi køber, ikke også? Ja. Skal det være den der Case Puma? Ja. 149.000? Ja. Okay. Snænger. Det var godt i forgårs. Der fik jeg den store blå. Case Puma. Hvor er den henne? Den er, hvis du går ind i traktoren også, ja. Så er den ved siden af den. Ja. Hvad? Den er helt tilbage næsten. Ja. Du går rigtig langt tilbage. I midten faktisk. Ja, i midten skal du gå ind. Ja, men jeg tror, jo. Puma 160. Ja. Ja, det er den. Kan man få front til den? Nej. Det kan du med den anden lige ved siden af den blå. Ja. Skal vi så købe den i stedet for? Hvad har den? Jo, Holland. Den har også flere hestekræfter. Den er stærkere. Ja. Og jeg har sparet sammen til den der Case Magnum 380. Case Magnum. Nå ja, den. Ja. Men jeg har den lige bagved, den New Holland der. Ja. De har også lavet en New Holland i den der format. New Holland med T. lavfod på? Eller hvad? Nej. New Holland T9 565. Ja, knækstyret. Ja. Den er mega fed. Ja. Ja, den er knækstyret, det er den her ikke. Ja, og så også den der, den sidste, den dyreste Case Quadrac, ikke også? Den var også med i sidste, ikke? Ja, men det var en 600. Nu er det en 620. Den er lidt større og stærkere. Ja, den er fandme stærk. Det er også stærk. Og så prøv at gå ind i mig-tasker. Ja. Så den gule der. Ja, den store. Prøv at se, hvor mange den har i forhold til den første. 185 hestekræfter, ikke også? Og så den anden har 652 hestekræfter. Har den ikke 185 hestekræfter? Venlig, jeg skal lige se. 185. Ja. HP, hestekræfter. Eller horsepower. Horsepower. Fuck, det kunne være fedt at lave sådan en. Hvor meget koster den her lastbil? Det koster 285. Gør den ikke? Det skal vi også have på et tidspunkt. Jo, 285, og den kan du også vælge farver på. Ja, det skal vi have på et tidspunkt i pink. Ja. Den har jeg også. I hvad for en farve? Bare grå. Okay. Og så i de der ballepresser. Nej, det hedder det ikke. Jo, gør det ikke? Ballepresser. Jo, gør det. Det tror jeg gør det. En Big Baller. Den der, den har jeg. Ja, Big ja. Baller. 1290.
Nå, fedt. Fuck, jeg vidste ikke, den var parkeret sådan her, hvor den var ned. Altså. Ja, nå, er du egentlig nede og hente den der? Jeg er på vej. Jeg ved ikke rigtig lige, hvad jeg skal lave nu. Prøv lige at kigge til ham der kultiverer marken. Jamen, han er noget halvvejs. Okay, men så kan du... Men man behøver ikke kultivere den med den der store. Skal vi bare stoppe ham i det? Jo, stop ham. Jeg gider ikke at miste penge. Nej, jeg har også minus 86 kroner. Minus? Ja. Vil du lige udbetale det? Eller have det? Have nogle penge til at... Nej, jeg skal ikke have noget. Skal du? Den er 6 meter, den her nye, vi havde. Hvad? Den er 6 meter, den nye, vi har fået. Nå, ja. Og den var 3 meter, tror jeg. Var den 3 meter? Var det ikke mindre? Vent lige. Sådan må siges. Den er 3 meter. Og den anden er 6 meter. Men det er stadig meget mere større. Ja. Og man kan også se jorden, når den kultiverer, at der kommer sådan noget jord op. Ja. Det er mega fedt, man kan det. Det er bare mega fedt, man kan vaske den. Ja. Er du ved at vaske noget nu? Jeg er ved at vaske den der kultiverer. Ja, det kunne jeg godt høre, det der... Ja. Det der. Ja. Det er lige meget, hvad de siger. Hvad siger den egentlig? Eller... Ja. Drop the beat. Ja. Okay. Jeg skal lige spise. Fedt. Jeg skal lige op med såmaskinen først. Ja. Den er deroppe lige om lidt. Ja. Så kan jeg jo køre den hjem, hvis det er. Hvad? Så kan jeg jo køre den hjem, hvis det er. Jamen, jeg er deroppe lige om lidt. Okay. Jamen YouTube, det var så også det for den her episode. Den bliver lidt kortere end alle andre, men så er der også nogen, der har været lidt lange. Så vi vender tilbage med noget mere, ikke? Med Neva. Neva? Vi vender tilbage. Ja. Ja. Nu er min såmaskine deroppe. Nu kan du lige tage over. Jeg går nu. Ja, vi ses. Hvornår er du tilbage? Lige om lidt. Fedt. Hej. Hej. Og hej YouTube.